dårlig film. Det er Bonzo, er det ikke? Jo, det er Bonzo, fordi den har så dårlig kvalitet, den lortekamera. Hammer et eller andet. Emma, du er på film. Du er på film, Sarah. Og hvad sker der for mit kamera? Og jeg har indåndet. Yeah! Nej, det er min, ja. Det opdager du ikke. Du har ikke set det. Nu er du også med på film. Nu er der ikke mere film. Du er med på film. Tina er med på film. Nu er I med på film.